Yes, jeg står over i. Det er skide godt, det her. Hej og velkommen, mit navn det er Danish Apple Freak, og på den her YouTube-kanal og på den her podcast, hvis du er en af de gode sataner, der vil jeg fortælle jer nyt om Apples produkter og nogle rygter Apple har, og vil prøve at teste nogle produkter, hvis jeg har pengene til det, vil jeg mærke. Så lad os gå direkte i gang med deres keynote fra i går. Den video, den er 10 år gammel i dag. 11. september 2014, der lagde jeg den der video på YouTube. Og det... Kæft, hvor var jeg nervøs, der lagde den op. Jeg havde gået i lang tid og tænkt... Jeg gad godt at lave videoer på YouTube. Og jeg gad rigtig godt at snakke om teknologi. Og især Apple. Fordi det virkelig havde min interesse rigtig meget på det tidspunkt. Der har det stadigvæk. Det har ligesom ikke ændret sig. Jeg filmede med et kamera, jeg har fået min konfirmation. Det kunne ikke filme i HD, selvom der stod det filmet i HD. Og det... Og klippeteknikken, det ved jeg snart ikke rigtigt. Det er forhåbentlig blevet bedre siden da. Det er 10 år siden, at jeg tog skridtet og blev YouTuber, hedder det vel. Der er sket mange tid siden. Jeg laver ikke så mange videoer på YouTube mere. Jeg er mere gået over i at lave podcasten, Macintosh podcast, som jeg virkelig synes er blevet rigtig fed her på det sidste. Men man kan sige, at interessen for Apple, og især for teknologi, den er kun vokset på en eller anden måde. Og selvom at jeg ikke har lavet YouTube i 10 år, kan man sige. Man kan sige, at de sidste 5 år, der har jeg i hvert fald begyndt at bruge mere og mere tid på at lave den her podcast, som jeg er rigtig glad for at lave. Og det vil så også sige, at der er kommet mindre og mindre på YouTube. Det er der selvfølgelig nogen, der er ked af. Men min interesse her, den ligger bare meget mere i at lave podcast. Og lave radio, den har ligget, siden jeg var helt lille. Det er ikke en, der startede for 10 år siden. Den startede måske mere for 25 år siden, måske. Så Danish Apple Freak er stadig mig. Nu kalder jeg det bare Macintosh, fordi det er også bare et federe navn på en eller anden måde. Nu er det mere på podcasten, selvom der stadig kommer et par YouTube-videoer en gang imellem. Det kan godt være, der går et år imellem det, men der kommer måske en gang imellem. Og ellers så er det hver uge, er der en ny podcast, og det. Jeg synes, jeg er fedt, og jeg vil rigtig gerne sige tak til alle jer, der har set med og lyttet med gennem de sidste 10 år. Jeg er meget taknemmelig for, at I gider at følge med og høre på, hvad jeg har at sige, selvom det kan være åndssvagt en gang imellem. Så sådan... Det er mig. Så ja, jeg synes bare, det skulle markeres. Jeg har ikke lyst til at lave sådan en kæmpe compilation video af alt muligt. Det synes jeg, det var sgu lidt lige meget. Det her det er bare en tak og en markering af, at for 10 år siden, der begyndte jeg endelig at lave noget, som jeg håber, jeg forhåbentlig kan lave det meste af mit liv. Så det var bare et lille punkt. Og så ved I godt, at jeg ikke kan stå. Jeg kan ikke modstå at lave lidt merchandise. Altså det skulle også markeres på en eller anden måde, ikke? Jeg håber virkelig, at I har lyst til at følge med. Om det også bliver 10 år, det ved jeg ikke. Jeg håber det i hvert fald, men jeg håber i hvert fald, at I vil følge med, hvad fremtiden så indbringer. Tænk anderledes. Tak fordi du så med den første episode, der kommer flere, de bliver lidt længere end den her måske. Husk ned i beskrivelsen på YouTube, der står Facebook, Twitter, gå ind, der kommer flere updates end bare de her videoer. Gå ind og download så podcast, medmindre du allerede har gjort det. Vi ses. Tænk anderledes.